नाजरीन, हमारे साथ साबका सिटी काउंसलर लुबना इलाही साहबा बैठी हैं। आज हम टाउन हॉल में मौजूद हैं, जिसे डेनमार्क की पार्लियामेंट कहा जाता है। पार्लियामेंट से बना जो टाउन हॉल की पार्लियामेंट होती है। बड़ी पार्लियामेंट की बात नहीं कर रहा जिस तरह पाकिस्तान में होती है पार्लियामेंट। ये पार्लियामेंट टाउन हॉल की होती है, कोपेनहेगन टाउन हॉल में। लुबना इलाही साहबा बहुत साल यहाँ बैठी हैं, ज़रा इस पार्लियामेंट के मतलब तो बताएं। हाँ जी, आज हम बैठे हैं सेकंड फ्लोर पे। हम नीचे असेंबली हॉल देख सकते हैं। थोड़ी देर 3 बजे आज एक मीटिंग है जिसमें इलेक्शन के बाद जो मुज़ाकरात हुए हैं और जो आपस में मामलात तय हुए हैं कि कौन सी सीट किस पार्टी को जाएगी, किस कौंसल को जाएगी, उसके आज ऐलान होना है। आज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग है। नॉर्मल कोपेनहेगन में जुमेरात को मीटिंग होती है, लेकिन आज एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग बताई गई है कि जो कौंसलर जिस कमेटी में है, यहाँ पे 6 महकमे ऐसे हैं जिनसे एक मेयर भी अटैच है। तो मुझे ज़्यादा उन 6 कमेटियों की दिलचस्पी है कि कौन कौन से कौंसलर वहाँ पे बैठे हुए हैं या बैठेंगे 1 जनवरी से। नाजरीन, आपने सुना कि साबका सिटी काउंसलर लुबना इलाही साहबा थी, और ये पार्लियामेंट है जिसे कहते हैं कि ये टाउन हॉल है, यहाँ की पार्लियामेंट है। और यहाँ जो है वो लॉर्ड मेयर बैठते हैं। सामने वाली कुर्सी आपको बड़ी नज़र आ रही है। इसी तरह बाकी भी जो मेम्बरान की कुर्सियाँ, इस साइड पे बैठेंगे 3 तीन मेयर जिस तरह लुबना बता रही हैं, ये सामने जो आपको नज़र आ रहा है, 3 मेयर एक तरफ बैठेंगे और 3 मेयर दूसरी तरफ बैठेंगे। ये सारा एजेंडा जो है, काम करने वाले लोग जो है हर चीज़ को जो है वो तैयार कर रहे हैं। जब ये सारी चीज़ें तैयार हो जाएंगी तो ठीक टाइम पर जो है ना प्रोग्राम शुरू हो जाएगा। उसके बाद हम आपको कोशिश करेंगे कि दोबारा आपको लुबना के पास ले जाएं। हमारे साथ साथ रहिए। तस्वीर उसका काम है। इसको बताया इस कुर्सी को ऐसा तस्वीर खींची। हाँ, सही कहा। काशिफ को भी खींची। साइड पर वो बैठे थे जिसमें मैं इस्लाम जानी थी फ्लेमिंग ये खड़ा है। अब देखना ये जिसमें तस्वीर है Hi, Kashif. सारे गार्ड के वजह से
ये बड़ी अजीब सी बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए। ये हम तो बैठे ये मेरा तो मेरे इसमें शेकेंड आगे नहीं हुई। मैंने कोई नहीं सिकुड़े पाऊ God aften. Mødet er åbnet. Velkommen til det konstituerende møde til sådan en ny som genvalgte medlemmer af borgerrepræsentationen. Tillykke med valget. Jeg har som den ældste blandt de længstsiddende medlemmer af borgerrepræsentationen fornøjelse af at lede aftenens møde frem til det tidspunkt, hvor valg af overborgmesteren på den kommende valgperiode er afholdt. Jeg har fået afråd fra Jonas Solhave fra Venstre, Mette Reichmann fra Socialdemokratiet og Yildiz Akdogan fra
Socialdemokratiet. Der skal derfor indkaldes stedfortrædere. Anden suppleant, Anders Rausbøl fra Venstre, er Rars stedfortræder for Mona Solhave. Første suppleant, Jonas Mandli Olsen, er Rars stedfortræder for Mette Reisland. Og anden suppleant, Helle Støjberg, Socialdemokratiet, er Rars stedfortræder for Julius Akbudan. Jeg kan til i nyvalget oplyse, at vi af høflighed rejser os, når vi flyder til. Når vi var i nyvalget, skal jeg splande med mig. Og jeg kan nu byde velkommen til stedfortræderne. I aften er en helt særlig aften for os alle, der er samlet her i salen. Hvad end vi er nyvalgte eller genvalgte. Det er altid et stort øjeblik, når borgerrepræsentationen samles for første gang i en ny valgperiode for at konstituere sig. Uanset om det er første eller femte gang, så bliver man vendet om, hvor stort et privilegie det er at have fået en plads her i salen. Blandt os 55 borgerrepræsentanter kan jeg konstatere, at 25 er genvalgte. For mig er det et klart tegn på, at københavnerne værdsætter erfaring og samtidig ønsker at give plads til nye kræfter. Det giver os en stærk kombination af kontinuitet og fornyelse, så vi kommer os alle til gavn i arbejdet i de kommende 4 år. Vi kan også glæde os over en næsten perfekt kønsmæssig balance, 28-27. Aldersgennemsnittet for den nye borgerrepræsentation er 41,7 år. Det er et bemærkelsesværdigt lavt, når man sammenligner med andre byer i Danmark, og et stærkt signal om, at vi i København er en ung by, og at borgerrepræsentationen rummer en bred repræsentation af aldersgrupper, ikke bare i tal, men også i erfaringer, livsfaser og blik på verden. Men uanset vores køn eller alder, eller om vi er valgt for første gang eller femte gang, så står vi alle med et fælles ansvar. Vi står med ansvar for vores hovedstad og 660.000 københavnere, som vi sammen former hverdagen for. Det ansvar kan ingen af os løfte alene. Det ansvar skal løftes i fællesskab og tværs af partier og ideologiske ting. Til det ansvar har jeg en lille personlig refleksion over vores navn borgerrepræsentanter. Ordet udspringer jo af at den enevældige konge kan tillade sig til, at der kan udpeges repræsentanter for københavnerne, der kunne mødes med kongens forvaltere og fremføre deres synspunkter. Nærmest ligesom man kunne forestille sig, eller at borgerrepræsentanter, det ligner lidt elevrådsrepræsentanter. Sådan er virkeligheden heldigvis ikke nu. Nu er det os, der har magten og ansvaret inden for lovgivningens rammer. Derfor er ordet bestyrelse eller kommunalbestyrelse i mine øjne lidt bedre. Fordi bestyrelse udtrykker klart, hvem der bestemmer, og det er os. Og så har vi udpeget borgmestre til den daglige ledelse, og vi har ansat forvaltere selv inden os. Derfor pas på med kun at betragte jer som borgerrepræsentanter. Vi er ledelsen med magten og ansvaret. I denne tiden er rådhuset blevet kaldt mange ting, og det har brug for at være et årstid at være. Det har ikke været min oplevelse gennem tiden. Det er klart, at vi har oplevet debatter, men vi løser politiske konflikter med respekt for hinandens forskellige meninger. Vi skal blive ved med at lytte til hinanden. Vi skal bygge bro mellem forskellige holdninger, og vi skal anerkende hinandens perspektiver og udfordre vores egne antagelser. Det handler ikke om at give køb på vores principper. Det handler om at finde det fælles bedste og vise hinanden respekt. Derfor har vi også udarbejdet et fælles code of conduct,
hvor vi forpligter os over for hinanden i vores fælles politiske arbejde, og vi har fastlagt procedurer, hvis der opstår situationer, hvor man som enkeltperson eller gruppe ikke bliver respekteret eller oplever sine grænser overskredet. Disse procedurer skal kende til. En særlig måde, som vi her i salen viser respekt for hinanden, er ved at tale indirekte til hinanden. For nye medlemmer kan det virke kunstigt og en smule gammeldags, når vi i debatten omtaler hinanden med fulde navn, eller ordføreren, eller borgmesteren, og ikke som Karina eller Claus, som vi ellers ville gøre. Men det, at vi taler til hinanden, sådan tjener et større formål. Det er med til at give debatten en formidlende karakter, og det hjælper os med at holde fokus på sagens kerne. Det er med til at forhindre, at debatter glider over i personlige angreb og usaglige argumenter. Og det gør det lettere at sætte sig sammen igen efter en oplevet debat, hvor uenighederne har fløjet hårdt. I min tale her som aktivitetsformand har jeg bevidst forsøgt at holde mig fra partipolitiske tilkendegivelser. Men afslutningsvis bliver jeg nødt til at gøre en særlig undtagelse. Valget er altid historiske, men for mig og mit parti er dette kommunalvalg særligt historisk. Sisse Marie Velling og jeg blev begge to valgt til borgerrepræsentationen første gang i 2009. Siden er vi fulgt hinanden på Rådhuset med alt det 16 år nu byder på af medgang og modgang. Og derfor er det også helt særligt for mig i aften at se Sisse Marie Velling blive valgt som overborgmester for København. Det ser jeg som højdepunktet af min politiske karriere. Jeg vil slutte med denne tale med at sige, at i en verden, hvor konflikterne fylder mere end ro, håber jeg på, at det kan være et sted, hvor dialog altid er mulig. Hvor vi respekterer andres synspunkter, hvor uenigheder ikke splitter, hvor vi lytter, før vi svarer, og hvor vi samarbejder selv, når det er svært. Tak for ordet, og god arbejdslyst til jer alle sammen. Og nu går vi i gang med dagsordenens punkt 1, godkendelse af dagsordenen. Der er til møden i aften udsendt en dagsorden med i alt 46 sager. Der er i dag udsendt 3 sager til behandling uden for dagsordenen. Sagerne vedrører indkaldelse af stedfortræder for Mette Reissmann, Socialdemokratiet, indkaldelse af stedfortræder for Julius Akvidan, Socialdemokratiet, samt rokering i udvalget. Jeg foreslår, at vi behandler sagerne uden for dagsordenen til sidst efter dagsordenens punkt 46. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen for Ørestads Anlag 2026. Er der nogen, der har bemærkninger til det? Det er tilfældet. Der er på jeres plads omdelt en oversigt over de navne borgerrepræsentationens sekretariat har modtaget i forhold til de indstillinger, der skal behandles i aften. Er der bemærkninger til dagsordenen? Det er der heller ikke. Jeg kan love jer, at selvom der er 46 punkter på dagsordenen, så tager det ikke så 4 timer. Ja. Så er dagsordenen godkendt. Derefter går vi over til punkt 2 på dagsordenen, der er valg af overborgmester og de 6 sognmestre. Valget sker ved et savnet forholdsdagsvalg, og der anvendes den savnede gruppeanmeldelse ved de efterfølgende valg af øvrige medlemmer til økonomiudvalget og til de stående udvalg, altså dagsordenspunkterne 4 og 5. Det er min opgave at lede valget af overborgmester. Denne post tilfalder den store valggruppe. Når overborgmesteren er valgt, overtager overborgmesteren den resterende del af den konstituerende møde. Det er oplyst, at valggrupperne er således. Medlemmerne af Enhedslistens gruppe, SF's gruppe,
Det Konservative Folkepartis gruppe, Radikale Venstres gruppe, Liberale Alliances gruppe, Alternativets gruppe og Dansk Folkepartis gruppe, bestående af 46 medlemmer af borgerrepræsentationen, anmelder i henhold til paragraf 24 stykke 3 i lov om kommunernes styrelse, at give stemme sammen ved samtlige valg. Medlemmerne af Socialdemokratiets gruppe, bestående af 8 medlemmer af borgerrepræsentationen, alle anmelder i henhold til paragraf 24 stykke 3 i lov om kommunernes styrelse, at give stemme sammen ved samtlige valg. Sidste gruppe i henhold til paragraf 24 stykke 3 i lov om kommunernes styrelse består af Frie Grønnes medlem af borgerrepræsentationen. Vi vil derefter kalde de 3 valggrupper for henholdsvis den store valggruppe, den lille valggruppe og den mindste valggruppe. Men i nævnte gruppeanmeldelser er situationen, at den store valggruppe besætter 6 af de 7 borgmesterposter, mens den lille valggruppe besætter 1 af de 7 borgmesterposter. Valggrupperne bestemmer i den rækkefølge, hvor de har opnået ret til at besætte overborgmesterposten og borgmesterposterne, i hvilke udvalg og med hvilke medlemmer de ønsker at besætte posterne. Posten som overborgmester går til den store valggruppe. Gruppen har meddelt, at Sisse Marie Velling skal beklæde overborgmesterposten. Jeg ønsker Sisse Marie Velling tillykke med valget som overborgmester, og jeg kan herefter konstatere, at mit hverv som anciennitetsforperson er afsluttet, og jeg vil overlade pladsen her og den fortsatte mødeledelse til den nyvalgte overborgmester. Så må du komme deroppe. Tusind tak. Tusind tak for valget, og tak til Claus Mykke for en fin ord. Jeg vil gerne ønske jer alle sammen tillykke med valget, og jeg ser frem til samarbejdet med borgerstationen, hvor vi sammen skal fokusere på de udfordringer, som vi som by står overfor. Vi går nu videre til anmeldelsen af de øvrige borgmesterposter. Den første af de 6 øvrige borgmesterposter går til den store valggruppe. Valggruppen har meddelt, at posten som klima-, miljø- og teknikborgmester besættes af en Barbo. Anden borgmesterpost går til den store valggruppe. Valggruppen har meddelt, at posten som børne- og kommunalborgmester besættes af Jan Mester. Tredje borgmesterpost går til den store valggruppe. Valggruppen har meddelt, at posten som socialborgmester besættes af Karina Lindegaard. Fjerde borgmesterpost går til den store valggruppe. Valggruppen har meddelt, at posten som kultur-, fritids- og borgerserviceborgmester besættes af Christoph Rødt. Femte borgmesterpost går til den lille valggruppe. Gruppen har meddelt, at posten som beskæftigelses-, integrations- og erhvervsborgmester besættes af Faske. 6. borgmesterpost går til den store valggruppe. Gruppen har meddelt, at posten som sundheds- og områdsborgmester besættes af Jens Christian Bygden. Jeg vil gerne ønske alle de nyvalgte borgmester stort tillykke. Så går vi videre til dagsordenens punkt 3, valg af første og anden næstforperson for organisationen 2026 til 2029. Der skal udpeges 2 medlemmer som første og anden næstforperson for organisationen. Næstformændenes opgave er blandt andet at overtage ledelsen af møderne i organisationen i mit fremværk. Jeg har modtaget følgende navne til posten som første hjemorganisation. Lille Skovgaard fra Kinderne.
Er der bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er Mikkel Skovgaard valgt. Jeg har modtaget følgende navn til posten som alkoholinformation. Det er medlem af Borgerrepræsentationen Karoline Dingo. Er der nogen bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er Karoline Lindgaard valgt. Tillykke til det. Så går vi videre til dagsorden punkt 4, valg af 6 yderligere medlemmer af økonomiudvalget. Økonomiudvalget består af i alt 13 medlemmer, hvoraf overborgmesteren og borgmestre er følgende medlemmer. Der skal derfor udpeges yderligere 6 medlemmer af økonomiudvalget. På pladserne er omdelt i en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger hertil? I tilfælde, så er de pågældende valgt. Tillykke med valget. Dagsordenspunkt 5. Valg af medlemmer til de stående udvalg. Hver af de stående udvalg ledes af en borgmester og består samlet set af 11 medlemmer. Der skal derfor udpeges yderligere 10 medlemmer til hver af de stående udvalg. Der er anmodet om, at der sker en omfordeling af pladserne efter fyrtslovens paragraf 27, hvor udvalgspladserne deles efter et samlet forholdspladsvalg for alle udvalgsposter. Omfordelingen betyder, at store valggruppe skal afgive 3 pladser til lille valggruppe og 1 plads til mindste valggruppe. Store valggruppe har oplyst, at de afgiver 1 plads i beskæftigelses- og integrationsudvalget, 1 plads i sundheds- og omsorgsudvalget og 1 plads i socialudvalget til lille valggruppe og 1 plads i beskæftigelses- og integrationsudvalget til mindste valggruppe. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der nogle bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valg, og stort tillykke til alle jer ved jeres udvalg. Så går vi videre til dagsordenspunkt punkt 6, som er nedsættelse af et gruppe for fra 26 til 29. Jeg skal foreslå, at der i henhold til kommunestyrelseslovens paragraf 17 stykke 4 nedsættes et udvalg bestående af borgerpersonskabet fra borgerrepræsentationen, alle partierne med gruppeforpersoner og eventuelle løsninger. Gruppeforpersonsfasen kan sammenlignes med en tillidsmandstrone, hvor vores egne arbejdsforhold kan rykkes. Gruppeforpersonsfasen har blandt andet bidraget til rammerne for arbejdet her i borgerrepræsentationen tidligere. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er indstillingen godkendt, og på pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger til det? Det er heller ikke tilfældet, så er den pågældende sag. Vi går videre til dagsordenspunkt punkt 7, valg af medlemmer til børne- og ungeudvalget 26 til 29. Der skal udpeges 2 medlemmer og 3 suppleanter per medlem. Børne- og ungeudvalget konstituerer sig selv på det første møde i udvalget. Her vælges der 1 forperson og 3 næstforpersoner, der fordeler, og de deler de valgte med suppleanterne med sig. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der nogen bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valg. Så går vi videre til dagsordenspunkt 8, valg af 5 medlemmer til bevillingsnævnet samt delegation af kompetencer til behandling af klager. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er indstillingen godkendt. På pladserne der er der omdelt en liste med foreslåede navne. Er der nogen, der har bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valg. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de mange navne, som kan indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Dagsordenspunkt 9, nedsættelse af særligt klageudvalg over bevillingsnævnets afgørelser og udpegning af medlemmer her til fra 26 til 29. Er der nogle bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er indstillingen godkendt. På planterne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der nogle bemærkninger? Det er heller ikke tilfældet. Så er det pågældende valg. Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Dagsordenspunkt 10, udpegning af medlemmer til handicaprådet. Der skal udpeges 7 medlemmer og 7 suppleanter.
På pladserne er der omdelt liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet. Så er de pågældende valgt. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerfunktionens sekretariat. Dagsordens punkt 11. Udpegning af medlemmer til hovedstadens beredskab fra 26 til 29. Der skal udpeges 6 medlemmer og 6 stedfortrædere. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Overborgmesteren er født medlem af hovedstadens beredskab. Derudover er der praktisk støj, og de øvrige 5 pladser går til henholdsvis klima-, miljø- og teknikborgmesteren, børne- og ungdomsborgmesteren, kultur-, fritid- og borgerserviceborgmesteren, beskæftigelses-, integrations- og erhvervsborgmesterposten og sundheds- og omsorgsborgmesterposten. Socialborgmesteren er personligt læsset stedfortræder for sundheds- og omsorgsborgmesteren. Er der mærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgte. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne på suppleanter, som skal indleveres til jeres sekretariat. Dagsordens punkt 12. Udpegning af suppleant for overmesteren til kredsrådet vedrørende politiets virksomhed fra 26 til 29. Der skal udpeges en suppleant. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerfunktionens sekretariat. Dagsordens punkt 13. Udpegning af suppleant for overborgmester til KS Landskab 26 til 29. Der skal udpeges en suppleant. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage mange navn, som kan indleveres til borgerfunktionens sekretariat. Dagsordens punkt 14. Udpegning af medlemmer til Hofors bestyrelse. Er der nogen bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er indstillingen godkendt. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger hertil? Her er tilfældet, så er de pågældende valgt. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, der skal indleveres til borgerfunktionens sekretariat. Dagsordens punkt 15. Udpegning af medlemmer til udviklingsselskabet By og Hav IS, bestyrelsen fra 26 til 29. Der skal udpeges 4 medlemmer. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der nogen, der har bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerfunktionens sekretariat. Dagsordens punkt 16. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen i virksomhedsselskabet IS fra 26 til 29. Der skal udpege 3 medlemmer af et af de udpegede medlemmer til netkorporationen i selskabet. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Dagsordens punkt 17. Udpegning af medlemmer af trafikselskabet Vias bestyrelse og repræsentantskab fra 26 til 29. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelse og repræsentantskab. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som kan indlevere til sekretariat. Dagsordens punkt 18. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen for de 2 arenaselskaber 26 til 29. Der skal udpeges 1 medlem, derudover foreslås det at indstiller Lars Nipsen som det fælles bestyrelsesmedlem. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende medlem valgt, og jeg beder om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til jeres sekretariat. Dagsordens punkt 19. Udpegning af medlemmer til IS Vestforbrændings bestyrelse og delegeret til selskabets generalforsamling 26 til 29. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelse og generalforsamling. Er der nogen bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Der skal blive bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerstationens sekretariat. Dagsordens punkt 20. Udpegning af medlemmer til IS Amager Ressourcecenters bestyrelse og delegeret med selskabers generalforsamling fra 26 til 29. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelsen og generalforsamling. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er I lukket valgt.
Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de mange navne, som skal indleveres til organisationens sekretariat. Der er således punkt 21 udpegning af medlemmer til ARK Holding AS og ARK Affaldsenergi AS bestyrelse fra 26 til 29. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelsen og generalforsamlingen. Er bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Jeg skal samtidig blive bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til organisationens sekretariat. Der er således punkt 22 udpegning af medlemmer til Centralkommunernes Pensionsselskab IS. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Der er således punkt 23 udpegning af medlemmer til bestyrelsen for BMI Landevejscykling 29 Danmark IS fra 26 til 29. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Der er således punkt 24 udpegning af bestyrelsesmedlemmer til Folketinget for Danmarks Husstadions Bagsvær Sø fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen af bemærkninger til indstillingen. Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Der er punkt 25 udpegning af medlem til bestyrelsen for Ejendomsfonden for Valgkulturhuset Papirvæggen fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Er der bemærkninger til indstilling? Det er ikke tilfældet, så er den pågældende valgt. Der er punkt 26 udpegning af medlemmer til bestyrelsen i de 4 miljøpunkter fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til hver af bestyrelserne. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Der er punkt 27 udpegning af medlemmer til grundlisteudvalget fra 26 til 29. Der skal udpeges 5 medlemmer til bestyrelsen. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til bestyrelsen. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er vi på det valg, og jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage manglende navne, som skal indleveres til FIAs sekretariat. Der er så punkt 28 udpegning af medlemmer til bestyrelsen for Københavns Kommunes Musikskole fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Der er så punkt 29 udpegning af medlem til bestyrelsen for Arbejdermuseet og Arbejderbevægelsens Bibliotek og Arkiv fra 25 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til borgerrepræsentationens. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Der er kommet punkt 13. Udpegning af supplant for overborgmester til KS Plantskab 26 til 29. Der skal udpeges en supplant. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage mange navn, som kan indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Der er så punkt 14. Udpegning af medlemmer til Hofors bestyrelse. Er der nogen bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er indstillingen godkendt. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger hertil? Her i tilfældet, så er de pågældende valgt. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, der skal indleveres til organisationens sekretariat. Der er som punkt 15 udpegning af medlemmer til at udvikle selskabet By og Hav IS, bestyrelsen fra 26 til 29. Der skal udpeges 4 medlemmer. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der nogen, der har bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Der er så punkt 16 udpegning af medlemmer til bestyrelsen i Elektroselskabet IS fra 26 til 29. Der skal udpege 3 medlemmer af et af de udpegede medlemmer til Elektrokommissionen i Elektroselskabet. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne. Er der bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Der er så punkt 17.
udpegning af medlemmer af trafikselskabet via til bestyrelse og repræsentantskab fra 26 til 29. På pladserne er omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelse og repræsentantskab. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valg. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage mange navn, som den leverer til sekretariat. Dagsordenspunkt 18. Udpegning af medlemmer af bestyrelsen for de to arenaselskaber 26 til 29. Der skal udpeges et medlem, derudover foreslås det, at vi indstiller Lars Lipse som det fælles bestyrelsesmedlem. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende medlem valgt, og jeg beder om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal leveres til jeres sekretariat. Dagsordenspunkt 19. Udpegning af medlemmer til IS Vestforbrændings bestyrelse og delegeret til selskabets generalforsamling 26 til 29. På pladserne er der omdelt i liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelse og generalforsamling. Er der nogen bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal i deres organisationens sekretariat. Dagsordenspunkt 20. Udpegning af medlemmer til IS Amager Ressourcecenters bestyrelse og delegeret med selskabets generalforsamling fra 26 til 29. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelsen og generalforsamling. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er I pågældende valgt. Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de mange navne, som skal indleveres til organisationens sekretariat. Dagsordenspunkt 21. Udpegning af medlemmer til ARK Holding AS og ARK Arbejdsenergi AS bestyrelse fra 26 til 29. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til henholdsvis bestyrelsen og generalforsamlingen. Er der bemærkninger hertil? Det er ikke tilfældet, så er I pågældende valgt. Jeg skal samtidig bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til organisationens sekretariat. Dagsordenspunkt 22. Udpegning af medlemmer til centralkommunerne pensionsselskab IS. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er de pågældende valgt. Dagsordenspunkt 23. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen for BMI Landevejscykling 29 Danmark IS fra 26 til 29. Er der bemærkninger til indstillingen? Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Dagsordenspunkt 24. Udpegning af bestyrelsesmedlem til Folketinget for Danmarks Husstadions Bagsvær Sø fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen af bemærkninger til indstillingen. Det er ikke tilfældet, så er det pågældende valgt. Dagsordenspunkt 25. Udpegning af medlem til bestyrelsen for Ejendomsfonden for Vandkulturhuset Papirvæggen fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Er der bemærkninger til indstilling? Det er ikke tilfældet, så er den pågældende valgt. Dagsordenspunkt 26. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen i de 4 miljøpunkter fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til hver af bestyrelserne. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navne, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Dagsordenspunkt 27. Udpegning af medlemmer til grundlisteudvalget fra 26 til 29. Der skal udpeges 5 medlemmer til bestyrelsen. På pladserne er der omdelt en liste med de foreslåede navne til bestyrelsen. Er der bemærkninger til det? Det er ikke tilfældet, så er vi på det valg, og jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage manglende navne, som skal indleveres til jeres sekretariat. Dagsordenspunkt 28. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen for Københavns Kommunes Musikskole fra 26 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Dagsordenspunkt 29. Udpegning af medlem til bestyrelsen for Arbejdermuseet og Arbejderbevægelsens Bibliotek og Arkiv fra 25 til 29. Der skal udpeges et medlem til bestyrelsen. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, som skal indleveres til borgerrepræsentationens sekretariat. Dagsordenspunkt 30. Udpegning af medlem til bestyrelsen for Thorvaldsens Museum 26 til 29. Der skal udpeges 3 medlemmer til bestyrelsen.
Er der bemærkninger på tilstilling? Er det ikke tilfældet, så er de pågældende valgte. Dagsordnspunkt 31. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen for Dansk Jødisk Museum 26-29. Der skal udpeges 2 medlemmer til bestyrelsen. Er der bemærkninger til indstilling? Det er ikke tilfældet, så er den pågældende valgt. Dagsordnspunkt 32. Udpegning af medlemmer til bestyrelsen til Thomas B. Heiles Ungdomshus 26-29. Der skal udpeges 3 medlemmer på organisationen, hvor 1 medlem skal udpeges blandt medlemmer. Jeg skal bede om bemyndigelse til at modtage de manglende navn, og skal indleveres til organisationens sekretariat. नाज़रीन, अभी हम टाउन हॉल से बाहर के मेन गेट की तरफ आए हैं। तो अभी हम जो इजलास हो रहा था यहाँ की जो टाउन हॉल की पार्लियामेंट है, तो आज सब जो लॉर्ड मेयर बनी हैं वो बैठी हुई थी, जो डिप्टी मेयर्स वगैरह बने हैं, दूसरे मेयर्स वगैरह बने हैं। तो लुबना आप भी इस हाल में बैठी हुई थी, देख रही थी, ये क्या हो रहा था? जी हाँ, जो इन्होंने आइन साजी की है, जो आइन साजी में 3 ग्रुप शामिल हुए। एक जो बड़ा था जिन्होंने लॉर्ड मेयर चूज़ किया था, उसके बाद सोशल डेमोक्रेट थी, उसके बाद इफ़्क़ा इख़्वान है जो सबसे छोटा ग्रुप था। इन्होंने जितने भी ओहदे हैं वो मतलब जिसकी अक्सरियत थी उनको मिले हैं, जिसकी नहीं थी उनको कम मिले हैं। तो उस हिस्से में 47 नकार थे जिनकी उन्होंने आज के एजेंडे में शामिल। तो लगभग 1 घंटे की मीटिंग थी, लेकिन आज के बाद जिसके पास जो ओहदा जिस कमेटी में मिला है उसके बारे में कोई डाउट नहीं होगा, क्योंकि आज फाइनली थी, आज उसकी मंजूरी थी जो इन्होंने ज़बानी कलामी अपने अपने ग्रुप में बातचीत की। जी नाज़रीन, आपने देखा कि जमहूरियत किस तरह काम करती है, जमहूरी मुल्कों में किस तरह जमहूरियत होती है। तो आप लोगों ने देख लिया। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही काफ़ी। अगले प्रोग्राम में मिलते हैं आपके साथ।